Hej alle sammen, og velkommen til det 9. afsnit af Startup Service. Mit navn er Daniel, og i dag får jeg besøg af Michael Mark, hvor vi kommer til at snakke om, hvordan man går fra at gøre en forskel i lokalområdet til at blive anerkendt på landsdækkende tv. Så bliv hængende. Så tak fordi du gad at komme. Jamen, tak for, at jeg må komme. Kan du ikke til de få personer, der sidder derude, som ikke helt ved, hvem du er, og hvad du laver, lige give en kort introduktion? Jo, jamen jeg hedder Michael Mark, og jeg har firmaet Sportsmarker. I Sportsmarker, der er vi marker til dem, der vil have en aktiv hverdag. Vi er meget brede i vores kompetencer. Vi laver både idrætsfestivaler, men også ude på virksomheder og gør dem aktive. Der er nogen for noget socialt udsat. Så vi er rimelig brede, men vil gerne gøre alle sammen aktive. Okay, og hvordan starter en ung mand sådan noget op? Altså, hvor kommer tankerne fra, at man gerne vil være en sportsmarker til alle dem, der har lyst til at være aktive? Hjemmejakker, dejlige Thy, hvor min mor og far har altid hjulpet meget til. Mor, hun har sin egen butik i jakker, og på baggrund af det, så har jeg egentlig altid godt kunne lide den frihed, der er i at have sit eget. Selvom at der har været nogle travle tidspunkter, så har det også givet en frihed til, at hun kunne tage i skoven med os, når vi havde fri, hvis det var det, hun ville. Og det har jeg måske nok dybt inde selv haft lyst til os. Og i sin tid så blev jeg kontaktet af Ark Aktiv, lokale handelsstandsforening, om at de havde behov for, at der startede noget sport og noget for hele familien i Arker. Og det kunne jeg kun bakke op om, og synes, at det var mega fedt, hvis jeg kunne få lov til at lave nogle idrætsaktiviteter, der hvor jeg kommer fra. Ja. Så vi var en gruppe, der startede det op, som så har udviklet sig mere og mere til, at vi nu samarbejder med 12 foreninger om at planlægge en idrætsfestival i Arker. Og det førte jo så til, at jeg for 2 år siden vandt Gør det muligt-prisen til DR Sportsgala, som gjorde, at folk de begyndte at ringe og så spørge, hvem jeg egentlig lige var, og hvad det er, vi laver i Arker. Og så blev man jo sådan, nu er det jo meget frivilligt, man har arbejdet. Ja. Så fra at gå derfra så til at tænke, kan jeg tjene på det her egentlig? Det var så den beslutning, jeg tog, at det kan jeg nok godt tjene penge på. Ja. Så på et tidspunkt, der valgte jeg ikke at svare på de her mere på, hvordan de lige gør, men at foreslå dem, at jeg kunne komme og gøre det. Mm. Og det er egentlig første step til, at sportsmarker skulle blive. Og det havde jeg så lyst til at gøre sammen med en rigtig god kammerat. Og på den baggrund, der startede vi sportsmarker op, og har nu kørt siden oktober. Og det er så det, der har udvidet sig til, at vi er meget bredere end bare lige idrætsfestivaler. Ja. Okay, så det hele starter egentlig med at gøre en forskel og lave noget frivilligt arbejde. Og så fordi man nu bare gør det godt, så er der måske nogen, der godt i sidste ende gerne vil betale for det. Fordi det er der jo tydeligvis siden, at der kan starte en forretning. Ja, måske også det at gøre noget anderledes. Fordi at det startede egentlig ud med, at det var almindelige løb, man kunne komme til. Eller det var mountainbike eller hele den her. Men at prøve at danne noget anderledes, hvor familien kan komme. Og ligesom hvis du tager til musikfestival, får du en armbånd. Det gør du også ude til Arker Adleren. Men her der kan du bare pendle imellem alle de forskellige aktiviteter, der er. Og så opleve, hvad det er for nogle foreninger, vi har i området. Så det var en stor kærlighed til området dernede. Og så ideen om, at det her det kunne være sjovt og spændende selv, der egentlig startede det hele. Ja. Så hvad er status med sportsparken nu, hvor du ser sådan lidt tilbage på den korte tid, jeg har været i gang? Hvordan har skridtet så været, kan man sige, fra at gå fra frivillig til at sige, nu koster det noget? Den har været svær. Okay. Det har været et svært skridt at skulle begynde at så tage penge for ting.
det har også været et svært skridt, fordi at andres billede af en har været, at man laver meget frivilligt arbejde. Så når folk de ringer, så har de også ofte en forventning om, at jamen, det her det vil Michael gerne hjælpe med. Det kan han godt lige gøre. Og det er også noget personligt, som jeg har skulle lige sådan klare, at man skal begynde at kræve lidt for det, når man nu gør noget. Og det har været en udvikling, jeg har været igennem, også fra før oktober, hvor vi startede Sportsmarker. Sportsmarker i dag er jo der, at vi startede op, min makker Daniel og mig, og det har jeg på ingen måde fortrudt. Vi fik skabt firmaet en god grundstamme for firmaet, og jeg er så senere hen blevet enige om, at vi ikke helt vil samme vej med det, og derfor så er vi så skiltes. Men Daniel der er stadigvæk interesse i at skal lave noget i firmaet på sigt. Og vi har som mål i 2018, at vi skal have 3 idrætsfestivaler i Danmark. Og den er meget tæt på at lande. Vi har ikke fået den endelige underskrift endnu, men vi forventer, at vi kan lave det i 3 kommuner næste år. Og vi er begyndt at være meget bredere i vores tilbud til alle andre. Så på den måde så udvikler det sig, men det er ikke pengene, vi ser endnu. Okay, hvordan har det så været processen fra jamen det der med at gå fra ikke at tage penge for det, så til at tage penge for det? Altså der må have været nogle episoder med nogle kunder. Hvordan håndterer man lige det, hvor man siger, jeg gør altså ikke det her gratis, når i dit tilfælde faktisk kunderne forventer måske et eller andet sted, at du gør tingene gratis? Jamen så kan man jo så vende om at sige, så er det måske ikke kunder, men gode relationer. Og for mig, der har det været en kæmpe personlig udvikling faktisk, at skal gå fra ikke bare lige at gøre tingene. Og det hænger også sammen med, at jeg er egentlig konfliktsky af natur. Så det er jo det har været noget af en sten, jeg skulle have ryddet af vejen. Men jeg har egentlig gennem firmaet, hvis man husker hele tiden at nævne Sportsmarker og nævne den med, at man er en del af det, og det er den vej igennem man gør det, jamen så er det jo naturligt, at der ryger en regning afsted. Og det accepterer de jo også langt hen ad vejen. Mange de har jo penge til at gøre det, men det er jo federe, hvis de kan få det gratis. Så det skal man nok også bare have i baghovedet. Man oplever det jo også selv, når man ringer til nogen. Så ved en god snak, så tror jeg, at det ruller ofte. Så det er måske en af de lidt specielle udfordringer, du har mødt i forhold til andre. Hvad har du ellers mødt af bump på vejen indtil videre, fordi der må trods alt have været et eller andet? Jo, men det er der jo. Man kan sige, at vores hovedopgave, som vi startede firmaet med, det er at lave idrætsfestivaler. Ja. Idrætsfestivaler er noget, der giver penge 1 til 2 gange om året. Så det vil også sige, at nu har vi rullet siden oktober, og ikke haft en stor indtægt endnu. Vores første tanke, da vi startede, det var, kæft, vi har en god idé. Det her ikke også. Det kommer til at give monetos. Men man må også bare, altså det har jeg lært, slå koldt vand i blodet, fordi nu er der gået mange måneder, og det er altså ikke noget, man er blevet rig af. Det er ikke givet det overskud endnu, der har gjort, at jeg har kunne for eksempel udbetale rigtig noget løn til mig selv. Og det tror jeg bare, det skal man lære at acceptere. Og man skal ikke tro, at selvom man har en vanvittig god idé, at så giver det penge til at starte med. Man kommer til at leve lidt på en sten et stykke tid, men i sidste ende, så får man forhåbentlig også det ud af det, man gerne vil. Og for mig, der er det jo den frihed ved at være iværksætter. Her til morgen, at jeg kunne gå en tur med min kæreste, i stedet for at skulle møde ind kl. 8, fordi det var det, der lige passede ind. Og så kan jeg så arbejde lidt senere. De ting betyder noget. Og så at jeg kan lave det, jeg synes, det er mega fedt. Så må man nogle gange lige bide lidt i det sure æble. Ja. Men jeg tænker egentlig på, at det, der gør din forretning lidt speciel i forhold til andre, som du selv siger, at, jeg ved ikke, om man kan sige, at det er sæsonbetonet, men det er jo sådan, det er jo enkelte store events,
Og det er jo ikke sådan en forretning, man har en idé om hvordan bliver det om en måned eller 2 eller sådan noget. Fordi det er måske meget baseret på sådan enkelte store aftaler. Jamen altså, det har været svært for at starte op. Altså, det er jo måske sådan noget, der har været nemt om 2 år, når vi har rullet, og det havde sådan, fordi så har der været noget indtægt løbende hen på året. Så det har også gjort, at vi har udviklet virksomheden til, at vi skal egentlig tjene noget løbende. Ja. Lige nu, der har vi sidder som eventkoordinator for noget, der hedder Walk and Roll, et nyt event, velgørenhedsevent for handicappede. Vi har med Team Tvilling at gøre, også for handicappede. Vi skal lave en sammenslutning af 4 haller, hvor de skal have en ny aktivitet, hvor vi skal lige lave et eller andet for dem. Rigtig spændende oplæg. Vi har teambuilding ude på børnecentre, hvor vi aktiverer dem. Altså, så der er egentlig mange ting, men det er jo det, der gør det hele årligt. Og fra at kernetinget er stadigvæk idrætsfestivaler, men der er så mange ting, der kan kobles til det at lave idrætsfestivaler. Og der var vi meget tunnelsynet omkring, at det er kun idrætsfestivaler, vi skal lave. Men man kunne jo også lave motion for virksomheder, der træner hen imod en idrætsfestival, som giver penge løbende. Og det er det, vi måske har lært de sidste måneder, og det, som vi begynder at rulle ud nu. For eksempel via en ny hjemmeside, som lige er blevet fikset. Så nu begynder vi at agere for at skal tjene penge hele årligt, fordi vi godt kunne se, at den model til at starte med, måske ikke var så holdbar. Okay, jamen, det var faktisk egentlig det næste, jeg tænkte på, at hvad der nu arbejdes på nu, om det er at bygge op, og kan man sige til et eller andet næste store event, hvad det næste store event for eksempel skulle være, eller hvad sidder I og arbejder lidt på nu så? Jamen det er jo, altså det helt store, det som jeg er meget spændt på, det er Walk and Roll, som er det event, vi har været med til. Der er nogen, der har haft en god idé omkring, de gerne ville det her, men har ikke haft kompetencerne til, hvordan laver man et event. Ja. Det kan man sige, det er jo egentlig det er de kompetencer, jeg har lært mig selv igennem AGA-Athlon. Og på den måde har jeg jo kunne bringe noget til dem. Og det gør jo, at man er til nogle spændende møder med nogle store organisationer også. Og det er jeg spændt på til august. Så er der AGA-Athlon til august også, der også tager meget tid. Og i samarbejde med det er vi jo ved at lave et stort samarbejde med VIA University College, om at de studerende de kommer og bringer lidt ind til, hvordan vi kan gøre festivalerne federe. Og sammen med DGI og så 3 kommuner, som ikke er helt på plads endnu. Men når det er på plads, så har vi også noget rigtig spændende foran os. Det er ikke tvivl om. Det lyder til, at der ligger en masse spændende ting i pipeline. Noget andet, jeg tænker på netop, som du faktisk nævner nu, det er, hvordan er det så at være ung fyr og så sidde med de her store danske organisationer og arbejde sammen med sådan nogen, der måske har lavet de her ting i længere tid af nogle erfarne folk, og man kommer ind og er lidt grøn. Hvordan er de der spændende møder, du snakker om? Ja, men de er mega spændende, og jeg lærer noget hver gang, jeg er derude. Det er personer, der er rigtig gode til at stille nogle kritiske spørgsmål til det, man har. Men det, jeg også har lært ud af det, det er, at AGA-Athlon, konceptet idrætsfestival, er noget, som der ikke bliver lavet. Så på den måde er det jo faktisk mig, der lige pludselig er specialist inden for det felt. For hvad er det gør ved foreningslivet? Hvad er det gør for det aktive, aktive i området? Og på den måde så er det faktisk også været meget givende for mig at komme ud og mærke, at man er egentlig noget værd lige pludselig over for dem. At det ikke bare er noget, de lige vil gøre. At de har brug for en til at kan gøre det. Og det har været meget tilfredsstillende. Altså det synes jeg også, det er fedt. Ja. Og viser også, at synes jeg, at man har et produkt, som man skal tro på, og måske give tid. Ja, nu hvor du ligesom har fået lidt bevist, at der er nogen, der efterspørger det i hvert fald, som du siger. Men det der faktisk er lidt spændende, som du også nævnte, det er jo, at der er ikke rigtig nogen, der gør det her.
Så hvis vi skal se lidt frem i krystalkuglen, hvor meget skal det så blive til, kan man sige, eller hvor meget kan det blive til det her, eller hvad er ambitionerne omkring det? Hvis vi ser 3-5 år frem, hvor ser du så sportsmarker? Jamen, hvis man skal tage vores idrætsfestivaler, så regner vi stærkt med at have 3 næste år. Og det skal udvikles til, at der er 7 om 5 år rundt om i landet. Der begynder jo nogen, som jeg også sagde, så er der jo nogen, som ringede og kiggede på, hvad det er, vi egentlig laver. Så der popper jo events op rundt omkring, som minder om, men som jeg stadigvæk ikke føler, at der gør det 100% af, hvad det er, vi gør. Og er det unikke bag. Men vi kan godt mærke, at konkurrencen begynder at spidse til, og derfor er det også nu, der skal slås på det. Hvis man tager sportsmarker som firma, eller mig personligt, fordi sportsmarker skal nok blomstre med idrætsfestivalerne og give arbejde til alle de her sidegeschæfter, vi laver. For mig personligt, som iværksætter og som type, så vil jeg gerne have, at har jeg et personligt mål. Nu har jeg jo været ude og lavet meget målsætning for fodboldklubber og andre, og jeg har sådan en seddel hængende nede under min seng, hvor der står, at jeg om 7 år er den person i Danmark, som alle vil ringe til, hvis de skal lave nyt idræt eller ny aktivitet i Danmark. At man sådan er den førende inden for det. Så højt mål, men nogle gange skal man også satse lidt højt. Jeg tænker på, når du sidder og arbejder med de her store organisationer og idrætsforeninger og sådan nogle ting. Før de skal have noget interesse i dig, så skal du jo vise dig frem på en eller anden måde. Så jeg tænker på sportsmarker. Hvordan får du markedsført den forretning? Jamen det gør vi ved at levere noget, der er godt og fedt. Og det er jo også derfor, at når vi snakker om før, at de godt vil lytte til en, så er det også fordi, man har noget at bringe ind med. Så sportsmarkers branding er igennem idrætsfestivalen, når den klarer det godt. Når den giver flere medlemmer til foreningerne, når den får flere aktive ude i området, jamen så kan vi brande os igennem det. Derfor har vi også en sociologistuderende fra Aalborg Universitet tilsluttet, som lærer af at komme ud og så stille de her spørgsmål, lave undersøgelser på, hvad giver det her egentlig til området, hvad giver det til de personer, der er med. Og det er jo i sidste ende noget, vi kan bruge til at markedsføre os selv med. At 75% de føler, at de har forbedret eller har meget forbedret deres aktive eller deres livsstil på en virksomhed, fordi de er kommet med. At vi kan vise de tal, jamen, så brander vi os igennem det. Så det er et godt samarbejde at have nogen på universitetet, der kan komme og hjælpe med nogle ting. Det bruger vi. Og så gør vi det igennem netværk. Nu er det jo ikke fordi, man bare har droppet at være frivillig. Jeg er stadigvæk frivillig, og det er jeg igennem Team Tvilling, fordi at jeg synes, at det er et rigtig, rigtig godt koncept, og har været med til at få det til Jylland, og i tæt kontakt med Sten om, hvordan vi kan udbrede det koncept. Så jeg hjælper egentlig Sten frivilligt igennem det, men derigennem snakker man med forskellige rundt i kommunerne, som i sidste ende, når de møder mig igen, så igennem sportsmarker, så har de set mig før. Og på den måde, så har jeg egentlig brandet mig selv igennem noget frivilligt arbejde også. Okay. Brandet mig igennem noget, jeg synes, der er mega fedt. Ja. Så det er egentlig lidt ved at gøre nogle frivillige ting stadigvæk? 100%. Altså Akker Athlon er jo også frivilligt stadigvæk. Det er jo ikke Akker Athlon, vi tjener penge på eller noget, men det er Akker Athlon ideen, som skal brandes ud til andre kommuner. Så Akker Athlon er fortsat frivilligt, og det forbliver det jo nok også med at være, fordi det ligger så indgroet i det. Så det skal man også passe på med ikke at rokke med. Men det er ideen i det. Så meget af min arbejdstid her i sportsmarkedet, den går også på at gøre Akker Athlon bedre og federe, fordi i sidste ende, så kommer det nok til mig. Det er også lidt specielt egentlig, at de, som du siger, bruger studerende til på den måde at få nogle data, fordi det er jo sådan lidt, måske et sted, der er lidt svært at få nogle data. Men som du siger, når I selv er ude og laver noget research på, hvad synes folk egentlig om det?
frem for bare at sige, at det var et fedt event, når folk spørger. Yeah. At du så har, som du selv siger, 75% kan svare, at de føler, at det er meget bedre ved at have brugt jer. Det er jo netop sådan noget, det jeg tænker, brander jer. Det er så på en virksomhed, der har trænet sig hen imod en idrætsfestival, hvor de har oplevet den. Ja. De sidste 25%, de var bare neutrale. Okay. Så det var ikke, fordi der var nogen, der havde følt noget negativt. Men det er jo den måde, vi kan gøre nogle ting igennem. Og for os har det været vigtigt, ikke bare at have fokus på, om de har tabt sig, eller om de er mere aktive. Men hvad gør det egentlig ved deres trivsel og deres hverdag? Altså tænk lidt på det mentale. Ja. Jeg har arbejdet meget med det mentale i idrætsverdenen tidligere, så på den måde har det været naturligt at bygge ind i det. Okay. Hvad gør det egentlig for medarbejderne, når det er? Hvad gør det for familien, at de finder en idrætsgren, de sammen kan gøre? De ting er spændende, og det er også gode historier, som skal ud, og det er der nogen, der glemmer, når de laver undersøgelser. Men det er jo netop en god historie at fortælle, at det her, det vi gør, det gør virkelig en forskel for dem, der modtager det. Men jeg tænkte på her til sidst, der spørger vi typisk gæsten om de ikke har nogle gode råd inden for de områder, de har arbejdet med, som de kan give videre. Så med de erfaringer og alle de udfordringer, du har oplevet indtil videre, hvad tænker du så er gode råd, du kunne have lyst til at give videre? Jamen, jeg havde en historie fra i går af faktisk. Der blev jeg ringet op af en gruppe nede fra Syddansk Universitet, som laver en app, en aktivitetsapp. Og jeg synes egentlig, at det er en vigtig del. De ringer, og så siger de, hallo, vi hører, at du kan en masse inden for aktiviteter. Vi har den her idé, vi kører faktisk allerede med en app. Hvordan ser du egentlig, at vi kan udvikle videre på den? For vi ved, du har lidt samme tanke omkring noget. Og det var egentlig frygten for, altså for mig, så oplever jeg mange, der frygter at få stjålet deres idé og lukker sig i en kugle. De ringer, fordi de gerne vil gøre det federe og bedre, og der er man bare nødt til at åbne op nogle gange. Og det har jeg også selv gjort rigtig meget, og det har jeg fået rigtig meget ud af, at kan åbne op over for folk. Og det endte jo egentlig med, at vi nok starter et samarbejde lige pludselig. Og havde man været i den her kugle, så havde vi jo på en eller anden måde måske konkurreret mod hinanden, eller fået et knap så fedt produkt begge to. Så på den måde, så det her med at være åben over for andre, er en god ting, synes jeg. Så er netværk utrolig vigtigt. Nu sidder jeg selv nede på kontorfællesskabet Mama Made It, og jeg havde lukket biksen, hvis jeg ikke havde haft andre omkring mig. Ja. Mama Made It har utrolig mange kompetencer, og der er mange forskellige personer. Nogle, der har været i det i lang tid, nogle, der også er helt nystartet. Og jeg startede hjemme på Himsen i 2 måneder sammen med Daniel. Og vi, jamen altså, det var frustrationer, og man vidste ikke, hvordan vi skulle komme videre og det hele. Men det er jo ligesom om, at komme herned, så er der nogen, der kan klappe en, når det går godt, og klappe en på skulderen, hvis det er, at det går knap så godt. Og på den måde, så løfter vi alle sammen hinanden. Så det der med at komme ud i blandt folk, også at være en del af kontorfællesskab, synes jeg har givet ufattelig meget. Og det er nok det i sidste ende, der har gjort, at der stadigvæk er noget, der hedder Sportsmarker. Ja, jamen det snakker vi faktisk også om med både Josefine Bak og også senest med Frida om, at det her med at omgås folk på en eller anden måde, som ikke nødvendigvis har en samme idé, men også har en idé, og arbejde lidt sammen omkring det. Fordi det, som du går ud for at møde på kontorfællesskabet, er jo også andre unge, som sidder med hver sin idé, og så kan man jo hjælpe hinanden, og om ikke andet er det motiverende at se en på egen alder og sidde og arbejde for hans idé. Jamen bare det, at man i weekenden kan tage herned en lørdag eftermiddag, og så sidder der også nogen her, fordi de brænder for det, de gør. At man ikke sidder alene omkring nogle ting, det er inspirerende, og det gør jo egentlig, at jeg måske kommer ud af døren lidt mere har lyst til at komme ned og så gøre noget. Hele arbejdsmiljøet er meget bedre. Jamen, de råd er hermed givet videre til dem, der ser med. Så tak fordi du kom forbi. Tak fordi du ville se mig.